I sidste episode af Kongerne af Premier League, der spillede vi altså hele 3 kampe for første gang i seriens historie. Det fortsætter vi selvfølgelig med i dag, og allerede i første kamp står den på Liverpool. Og i den kamp, der stiller vi altså sådan her op. Vi har Kepa på mål, Florenzi, Miranda, Rüdiger og Alexander nede i forsvaret. Vi har Kante, Jorginho, Barkley på midtbanen, og så kører vi Hazard, Werner, Sancho op foran. Det er ikke sådan 100%, I ved, sådan det jeg plejer at køre med. Der er mange spillere her, der for eksempel Barkley og, hvad hedder det, Florenzi og sådan nogle Sancho, Werner, der ikke sådan er 100% faste spillere, men jeg har bare en masse spillere, der faktisk er sådan okay trætte, og vi har et pakket program lige her nu, så jeg tænker, at jeg har brug for, at vi bliver ved med fast at rotere rundt mellem spillere. Så det er altså derfor, at vi ikke stiller op i sådan 100% stærkeste formation. Man kan sige, at det er selvfølgelig stadigvæk et rimelig stærkt hold, vi har sætter på banen. Så går det. Så lad os bare komme direkte i gang. Ah, shit. Der står han godt nok fri der. Jeg så ikke, hvem det var. Var det Henderson, eller hvad der sparkede derfra? Det er vanvittigt godt spark udefra. Får sindssygt meget knald på den bold, der kommer sådan rigtig godt under den. Men det er eddermame også en stærk hånd at kæbe det der. Ej, det er godt spillet, det der. Ja, godt Kepa. Ja, lige præcis. Frem til Hazard her. Han er hurtig, Hazard. Hvad er det, Salah han har i ryggen der, eller hvad sker der lige, mand? Hazard med skud her. Går lige forbi. Er det Alisson, der tager den, eller hvad? Eller går den direkte forbi? Det så jeg slet ikke engang. Det var fandme, Salah han havde i ryggen der. Var det vildt, at Salah bare er med ned og forsvarer afslutningen der. Ja, han får lige hånden på Alisson. Indlægget, det er farligt. Det er farligt, når den er gået ind. Ja, jeg gør den fandme far, helvede. De har presset godt på Liverpool i den her kampagne til videre. Det er sgu egentlig et fint indlæg, og det er faktisk lige, at vi redder den for stregen med Rüdiger alligevel. Det når vi desværre ikke, og Liverpool kommer foran 1-0. Her der bliver der fløjt til her 1-0 til Liverpool, og det er sådan primært også dem, der har siddet på det meste. Jeg føler, at vi har haft en stor chance med den her start, som vi nok burde have fået lidt mere ud af, men ellers så har vi sgu ikke rigtig kommet til så meget her. Det er også dem, der har sat bold i tiden. Det er så ikke så overraskende. Så måske vi skulle prøve at finde på noget andet her. Vi har en masse faktisk... vi har en masse muligheder på bænken, så jeg tror faktisk bare, det er meget simpelt at smide Higuain ind, og så smide Dembélé op foran. Nu får vi bare... nu skal vi bare have en masse kvalitet deroppe. Ja, det er godt, det der Higuain. Stærkt spillet videre til Hazard. Ind til Higuain igen. Ja, hvorfor? Den skulle ikke ligge bag ham jo. Forafslutningen er stadigvæk, men der skal meget mere kvalitet til. Ej, det er godt nok vildt, han kommer igennem der. Hold da op. Hvor spiller de så godt igennem der Liverpool, og er lige ved at bringe sig på 2-0. Det er farligt. Det der er rigtig farligt, Salah skyder lige siden af det. Ikke fordi vi har de mest vanvittige muligheder på bænken, men vi er nok nødt til at prøve noget nyt her. Det er næsten lige før, jeg vil satse det hele og bare gå efter en 4-2-4 her, hvis vi så kører Loftus-Cheek i stedet for Kante. Det ved jeg sgu egentlig heller ikke helt. Så nu skal jeg lige over det se, hvad vi gør. Vi har Higuain. Og Giroud op foran, må det være. Ja, så skal vi så bare lige gøre sådan her. Giroud der, så kører vi Barkley og Jorginho midtbanen. Dembélé og Hazard på kanten, og så selvfølgelig forsvaret som altid. Lad os prøve det. Ja, hvorfor ikke? Giroud? Ja, det er så ikke lige ham, man vil have på bolden der måske. Indlægget bliver... vi får lige hjørnesparket med. Det er vores aller sidste chance. Den skal altså bare ligge nu. Ind over midten, ind til... Direkte til Alisson. Fuldstændig useless det der. Vi taber desværre 1-0. For helvede altså. Jeg er ikke så... en ting er at tabe en kamp, det er selvfølgelig altid nederen, men det er den måde, vi gør det på. Fordi vi spiller af helvede til. Jeg har absolut ingenting. Vi havde tre afslutninger, et på mål efter første halvleg. I anden halvleg får vi så 2 afslutninger med, så jeg kan ikke engang huske, hvad det var for 2 afslutninger. Det er simpelthen under al kritik det der, og det skal der bare strammes op omkring. Okay, lige nu er der sikkert 2 ting, I har lagt mærke til. Den første, det er, jeg har fået en ny trøje på. Den anden ting, det er, der er lige pludselig blevet mega mørkt i baggrunden. Det er altså simpelthen fordi, at den her del af episoden optaget på et helt andet tidspunkt. Det var altså sådan, der lige kom nogle in real life ting, jeg lige skulle ordne først. Det var ikke noget, alvorligt eller noget som helst, men det var selvfølgelig bare lige vigtigt, at jeg lige fik gjort det først, så det var jeg nødt til at gøre, og nu sidder jeg så om aftenen på samme dag og optager videre, fordi jeg vil rigtig gerne have den her ud tirsdag, jeg sidder og optager den mandag, så derfor er jeg nødt til lige at få gjort det her, inden at jeg går i seng. Vi skal altså fortsætte her, det var bare lige for at forklare jer,
ja, hvor, i stedet for at jeg bare lige pludselig gjorde det, så var jeg altså bare sådan et, fanden skal det der Kraus. Så her er vi altså, vi skal, spille mod West Ham. Vi har lige spillet 1-1 mod Liverpool, som ja, ikke var et så fantastisk godt resultat, og I kunne nok godt høre på mig, at jeg ikke var særlig tilfreds med det, men det er altså også derfor, vi skal ud og have hentet 3 point i den her kamp mod West Ham. Og holdstillingen til den kamp, den er en lille smule anderledes. Vi kører så den her gang Azpilicueta tilbage på højre bakken, Miranda, Christensen og Emerson nede i forsvaret, så der er altså hele 3 ændringer der i forhold til sidste, sidste kamp. Kante CDM, som altid selvfølgelig, Jorginho CM og så har vi også Loftus-Cheek inden i startopstillingen igen i stedet for Ross Barkley. Op foran, der kører vi Dembélé, Higuain, Hazard. Det var stærkeste tre op foran. Jeg synes, Higuain og Dembélé viste gode figurer, da de kom ind sidst mod Liverpool. Så jeg tænker, det er dem, vi prøver at få start af her. Grunden til, at jeg simpelthen bare har de her spillere med, det er fordi rigtig mange af mine førsteholdsspillere, de er virkelig, virkelig trætte. Jeg kan selv se Jorginho for eksempel. Det var også den omkring mange af de andre lov. Det er derfor, jeg er nødt til at fortsætte med at rotere virkelig, virkelig ofte. Så derfor stiller vi os op sådan her. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Kante, ja, vi ser Hazard. Masser af fart i benene på ham. Vi ser måske Kante derinde igen. Ja, ved du hvad? Jo, den kommer sgu alligevel. Kante, tæt på. Gør det til 1-0. Og scorer vi? Ja tak, den gik ind, og det tæller altså. Let's go. Det er så vigtigt, at vi kommer godt fra start af her. Det er måske lidt heldigt, at vi kommer igennem med Kante der, men altså, vi skal heller ikke tage noget fra det. Opspillet var sådan set rigtig godt. Igen, lidt heldigt, vi får den med, også lidt heldigt, vi får rebounden der, men rigtig, rigtig vigtigt, at vi kommer godt ud her. Godt spillet her. Lad os egentlig bare, ja, ved du hvad, lad os bare prøve, ja, skud ud fra, okay. Ja, det var faktisk ikke så godt. Og hvis jeg har ham, ja, du er løbet Dembélé. Oj, hvor har han meget plads derude. Spørgsmålet er, om vi ikke bare skulle prøve at køre direkte, måske kommer ind i banen der. Afslutningen sidder godt nok lige på Fabianski, men fremtvinger altså et hjørnspark. Så prøver at se, om vi måske kan finde en Higuain derinde. Han plejer altså at være skarp på det hjørnspark der. Kommer godt nok ikke op til den i den omgang der. Måske kan vi lige få en sidste chance af stedet, der bliver fløjtet til halvleg. Finder Higuain, han står godt nok fri derinde. Trækker han rundt om det her Higuain, det er eddermame godt lavet afslutningen. Men Fabianski igen med en stærk hånd, og han tager altså bolden der. Det var ellers vanvittigt godt forsøgt af Higuain, men stadigvæk 1-0 til halvlejen. Kante med det første, eller også det eneste mål i kampen indtil videre. Efter meget kort inde i kampen faktisk, og så sker der faktisk ikke rigtig mere efter der. Vi har sådan et par chancer hister her, men der bliver, det bliver aldrig rigtig farligt. West Ham prøver, men de kommer aldrig frem til nogle afslutninger. Det er egentlig, det går sådan meget frem tilbage, men der er ikke rigtig nogen af holdene, der sådan kommer helt ind og hvad kan man sige, får de helt store chancer udover os sådan lige der til sidst. Så spørgsmålet er her, hvad vi skal gøre, fordi igen, det handler om at holde fitnessen op, og problemet, især til problem, det er at, Jorginho, han er rigtig, rigtig træt, også fordi han har generelt ikke særlig meget stamina, så hvis vi nu sætter en som Gilmore ind i stedet for, jeg ved godt, han er ung, men han har spillet et kamp for os, trods alt scoret mod, hvad var det, Coventry spillet mod sidste måde, det kan jeg ikke lige huske, scoret i hvert fald der, så lad os nu prøve at give ham en Premier League debut, se hvad han kan, og ellers så vil jeg lige holde øje med det løbende, men jeg tror, at det er rigeligt for nu. Hazard her, ude på kanten af feltet. Jeg ved ikke helt, jeg synes indlægget har ikke rigtig fungeret først den gang, så jeg er ikke så meget for at prøve det. Gilmore får bolden her, lad os egentlig bare, ved du hvad? Gilmore er lige ved at sparke den ind på sin Premier League debut. Sparker ud fra og rammer stolpen. Kan tage tilbage kampen her faktisk lige præcis endda. Og vi skal altså lige have brugt de sidste par udskiftninger. Og her jeg kan se, Kante han er lidt sådan lige på nipset, så måske ville det være en idé, hvis vi nu for eksempel smed Christensen der. Vi overvejede faktisk sådan det var, vi skulle gøre allerede i halvlejen. Smed AC op på defensiv midt der, så tager vi altså lige Rüdiger til at hente det sidste hjem ned i forsvaret. Og så burde vi nok også tage en, ja, vi burde sgu nok smide Jadon Sancho ind på den højre kant der. Ja, yeah, ved du hvad, det er stærkt spillet, rigtig godt spillet, det der faktisk. Indlægget er, jeg ser ham, jeg ser Gilmore for sent, ved du hvad, det er løgn, den går ind, Gilmore, let's fucking go, man. Han blev snydt for det før, hvor han havde et fantastisk bakke ud fra, der ramte stolpen. Der får han den altså, lukker og slukker, og får altså, som sagt, målet på sin Premier League debut. Jeg ser ham nemlig ind foran med Hazard der, men jeg synes, jeg slår den for sent. Jeg er så rigtig heldig, at Fabianski overhovedet ikke kommer ordentligt ud til den. Gilmore får altså foden på lige til sidst der, og igen lukker og slukker kampen. Om vi lige kunne nu have fået en sidste chance med måske, så skal det i hvert fald gå stærkt. Jadon Sancho bliver spillet i dybden her. Ja, ved du hvad? Okay, lad os prøve den.
dribler udenom, det er Jadon Sancho. Ah, okay, han bliver så nedlagt uden rigtig nogen store problemer, og dommeren fløjter altså af 2-0, vinder vi her. Det var ikke kønt. Det var ikke nødvendigvis godt spil, også selvom, altså, vi havde styr på dem hele kampen, og det var også en fortjent nok sejr. West Ham havde absolut ingenting at byde på. Men ja, det var ikke ligefrem kønt. Men man må sige, rigtig positivt, at Gilmore kommer ind her. Det er rigtig fint, vi får vist, at der er også andre muligheder, og det kan altså også godt fungere, hvis vi smider vores lidt yngre spillere ind. Så en 2-0-sejr, det er en 2-0-sejr. Der var ikke rigtig noget flot spil fra mange af dem, jeg havde forventet, det ville komme fra. Hazard med 2 assists selvfølgelig er rigtig fint for ham, men det er også det, man kan forvente af ham. Jeg synes ikke rigtig, Sancho gør ikke rigtig noget. Dembélé gjorde ikke rigtig noget heller. Loftus-Cheek var ikke nødvendigvis god, og Higuain, han havde faktisk en rigtig dårlig kamp igen. Så ja, igen, det var ikke lige frem, fordi man bare forventede, at de spillere, der kunne, de igen bare bossede det hele. Men vi fik sejren, det er altså det, der tæller. Vi har en opdatering her. N'Golo Kante skadet i 5 dage. Heldigvis kun. Han har simpelthen slået sin skulder. Det er fint, det kan jeg overleve. Yes, vi er altså nødt til endnu mere Europa League her. Vi skal møde PAOK på udebane. Og jeg spurgte altså i sidste episode, om vi kunne, om I bedst kunne lide, at jeg simulerede nogle af kampe, om jeg skulle spille alle kampe, om jeg skulle, altså hvis jeg skulle simulere nogle kampe, hvilke skulle det så være? Jeg føler egentlig, at der var en meget bred enighed om, at jeg skulle simulere alle de kampe, som jeg havde i Europa League gruppespillet i hvert fald. Så vil jeg selvfølgelig spille det, når vi kommer til knockout-kampene, og så skulle jeg også simulere de kampe mod de sådan lidt mindre Premier League-hold. Jeg kunne måske godt have gjort det med West Ham, men jeg synes alligevel, West Ham det er stort nok til, at jeg godt vil spille kampen trods alt. Så vi starter altså ud her med at simulere den mod PAOK, men først skal vi lige sætte en holdopstilling. Og den holdopstilling kommer til at se sådan her ud. Ikke lige frem den stærke det vi kan stille, men jeg er nødt til at prøve at eksperimentere lidt med det. Hvis vi taber kampen, så går det nok. Vi skal nok stadig gå videre fra gruppen trods alt. Vi kører til keeper på mål. AC Rudiger ned i forsvaret sammen med Florencia og hvad hedder det, Alexander på backsene. Barkley, Jorginho, Loftus-Cheek på midtbanen. Jeg kører i stedet for med en CDM, som jeg plejer at have Kante på. Han er jo selvfølgelig lidt småskadet nu her. Kommer heldigvis snart tilbage igen. Så kører jeg altså med en flad, midter, eller altså en midtbane, kan man sige, med Jorginho i midten, Barkley, Loftus-Cheek ved siden af ham, så har vi Dembélé, Werner og Sancho op foran, og det er simpelthen ren og skær for at skåne mange af vores førsteholdsspillere, specielt Eden Hazard. Jeg burde næsten faktisk sætte en helt anden spiller ind på bænken i stedet for ham, bare fordi at han skal ikke under nogen omstændigheder skiftes ind i den her kamp her. Så det er altså sådan, at vi kommer til at stille op. Så lad os altså bare simulere kampen her. Jeg er spændt på at se, hvordan det faktisk kommer til at gå, om det er sådan, at vi bare får tæsk, eller okay, de brændte simpelthen straffespark efter 6 minutter. Ja, fantastisk start. Ellers er der ikke rigtig sket noget. Okay, de kom foran så 30 eller 70 minutter. Come on, man. Det er ikke sådan et dårligt hold, jeg har stillet op, altså. Hvordan kan vi ikke? Please. 60 minutter spiller nu stadig 1-0 til dem. Poha, det ser altså ikke for godt ud. Vi har skiftet Scott ind i stedet for Loftus-Cheek. De kommer foran 2-0. What? Vi taber simpelthen. Vi taber 2-0 til PAOK. Med den der holdopstilling. Jeg ved godt, det ikke er verdens bedste. Men come on, vi laver kun en udskiftning. Se, det er derfor, jeg har det så stramt med at skulle simulere kampene, fordi jeg har bare ikke tiltro til, at det burde give det udfald, som det rent faktisk burde. Altså, vi taber simpelthen 200, de brænder deres straffe, og vi laver for some reason kun en udskiftning. Jeg ved godt, det ikke var vores stærkeste afslæng, men altså, det. Okay, igen, det betyder ikke så meget. Altså, det er heldigvis bare i Europa League. Det er ikke, altså, hvis det var ligaen, men det er derfor, jeg har det lidt stramt med at skulle simulere sådan nogle kampe. Men fair nok. Jeg ved godt, det er farligt nu, men det er trods alt Southampton. Jeg har tiltro til, at vi godt kan gå ind og vinde den her kamp ved bare at simulere den. Så det vil jeg altså lige prøve igen. Men først skal vi igen lige sætte en holdopstilling. Yes, vi er heldigvis tilbage igen med noget, der ser bare en lille smule bedre ud. Vi kører altså med Kepa på mål, Florenzi, Azpilicueta, Miranda og Alexander nede i forsvaret. Det er første gang, at Azpilicueta og Miranda skal prøve at spille sammen nu, så det bliver spændende. Så har vi Jorginho, Bagdi, Loftus-Cheek på midtbanen, Dembélé, Higuain, Hazard oppe foran. Så igen, meget, meget stærkere end det, vi havde på banen imod PAOK i hvert fald. Og så har vi altså også bænken, som ser således ud her. Kante, han er stadig meget, meget træt, selvfølgelig han lige kommet tilbage fra sin skade, derfor har jeg ham ikke inde, og så giver vi altså også Rüdiger og Christensen en pause, det er derfor, at vi kører med de her to inde foran, eller inde på midten i stedet for. Spørgsmålet var, om man skulle starte med Sancho faktisk, fordi Dembélé er faktisk en lille bitte smule træt, i hvert fald mere træt, end Sancho er, så jeg tror i hvert fald, det, ja, ved du hvad,
Det bliver sådan, at vi stiller op. Vi kan altså se, at vi ligger nummer 4 med 16 point. Godt nok har vi så også en kamp i underskud i forhold til ja, faktisk alle de hold, der ligger over os. Hvis vi vinder den næste kamp her mod Southampton, så kommer vi til at ligge på 19 point. Det vil altså sige en anden plads, kun lige et par point bag Manchester City, som faktisk havde flere point. Før, eller, altså vi lå flere point bag dem før, men de har simpelthen smidt point i deres sidste kamp, så det er rigtig, rigtig vigtigt. Og det er også derfor, jeg har det virkelig, virkelig stramt med, at vi skal simulere den her, fordi altså, det er Southampton, og det er et rigtig stærk, en rigtig stærk startstilling, vi stiller op, men vi burde være i stand til at kunne slå dem ved bare at simulere, men jeg stoler simpelthen bare ikke på det, men ved du hvad, vi er nødt til at prøve det. Lad os hoppe ud i det. Yes, vi ligger altså ud her mod Southampton. Come on boys, please ikke skuff mig, fordi jeg har på fornemmelsen, at vi sagtens skulle gå hen og tabe den her. Higuain bringer sig foran 1-0 efter 26 minutter. Rigtig, rigtig vigtigt, at vi kommer godt fra start der. De laver en udskiftning her, vi laver også en udskiftning. Barkley kommer ind i stedet for Chilmer, og Dembélé kommer ind i stedet for Eden Hazard. Stadig 1-0 til os, 70 minutter spillet. Skal den holde hele vejen hjem, eller skal de udligne? Det er altså også der kommer på 2-0 der. Efter 81 minutter, Dembélé kommer ind og får scoret rigtig, rigtig vigtigt. Og vi vinder altså 2-0 over Southampton. Get in. Og her har vi altså den sidste kamp i den her episode her. Vi skal møde Manchester United på hjemmebane. Bliver en utroligt svær kamp. Og derfor er det altså også yderst nødvendigt, at vi sørger for at stille op med den absolut stærkeste formation og holdopstilling. Ikke mindst derfor har vi altså hele holdet, hele første holdet tilbage, som det absolut skal se ud. Lige udover selvfølgelig Kovacic er skadet, så Barkley spiller sted for ham. Ellers så er det sådan her, holdet ser ud 100%, når alle spillere er fitte. Det er altså sådan her, Kepa på mål, Azpilicueta, Miranda, Rüdiger, Alexander ned i forsvaret, Kante, Jorginho, Barkley på midtbanen, som altid, Hazard, Higuain og Dembélé oppe foran. Det her det bliver en utroligt svær, men også spændende kamp, og lad os bare hoppe direkte ud i det. Ja, ved du hvad, vi ligger godt ud fra start her. Okay, det er sgu fint nok, vi ligger ud sådan en forafslutning af stedet med, end det skal være meget skarpere for Dembélé. Oh my fucking god, den går bare ikke ind den der. Hvad sker der, mand? Jeg sidder og har fuldstændig styr på, om indlægget kommer op. Jeg tænker bare, ja, den der, den clear, hvem at vi havde inden foran der, bare stille og roligt væk. Lukaku kommer flyvende, smadrer den op på overliggeren, og Pogba, ja, han får selvfølgelig returen. Jeg aner ikke, hvad Miranda han laver der. Han står foran ham hele tiden. Hvordan han så ikke kommer fast på den der, det forstår jeg simpelthen ikke. Det er simpelthen så langt ud, det der, altså. Stærkt det her Hazard. Afslutningen bliver blokeret. Hjørnespark her. Lad os prøve at se, om vi kan finde en Higuain. Det gør vi faktisk der. Higuain kommer på den. Ja tak, vi kommer stærkt igen. Hvor er det vigtigt. Higuain igen, han er simpelthen så farlig på det hjørnespark. Det er så, det må jeg så også give ham. Virkelig, virkelig vigtigt, at vi svarer så hurtigt igen her. Godt komme op af ham der, og ja. Corners OP, hvad kan man sige. Ja, vi ser ham. Eden Hazard kommer flyvende ud på kanten af feltet der. Sparker til den, men igen, det er bare ikke stærkt nok afsluttet. Det der, det er godt spillet. Så skulle den selvfølgelig lige lægge med det hele. Det var da godt nok træls. Lindgaard der, godt taget Kepa. Ja, ved du hvad, vi ser ham. Det er så godt spillet af Higuain, det der frem til Hazard. Dribler ind i banen der. Vi burde egentlig bare prøve afslutningen i den. Hazard går lige over målet. Halvleg bliver der fløjtet til her. 1-1 står den. Mange store chancer i begge ender, skal det siges. Og det kan vi også godt se der. Det er meget jævnbyrdigt på afslutningerne i hvert fald. Og problemet er, jeg ved sgu ikke rigtigt, hvad vi skal lave indskiftninger. Fordi jeg føler bare virkelig, hver gang Dembélé har bolden, så bliver det bare aldrig til noget. Jeg er faktisk virkelig skuffet over, hvordan han har spillet for os indtil videre. Det har været virkelig, virkelig skuffende. Så jeg synes, det ville være fair at give Sancho en chance der, men ellers så, ja, lad os egentlig bare prøve at fortsætte sådan her. Hold da op, det var simpelthen godt, hvordan fanden? Nøj, hvor spiller de godt United lige nu, vi kan godt nok ikke komme med den, hold da kæft, mand. Nej, de spiller den godt rundt United lige nu, ind der til Martial, sparker den på overliggeren, der slipper vi ed og med billigt, mand. Er det stærkt spillet det her frem til Hazard? Hvor er der bare meget plads af Hazard? Du skal simpelthen bare prøve afslutningen herfra. Smadre den bare ind på det her, men det er også godt taget. Måske også vi burde lave et par udskiftninger her hurtigt. Måske en... Ja, det ville nok være godt en god idé at få nogle ekstra kræfter end der. Lost his cheek ind i stedet for, Ross Barkley. Og så har jeg næsten lyst til at smide Werner, men det er næsten også bare for sent. Så
jeg vil sige, jeg tror på, at hvis vi endelig skal skabe noget, så skal det være Higuain, der gør det op foran. Så tænker jeg i stedet for lige, at det nok er vigtigt, at vi får roteret lidt ned i forsvar, så vi smider altså Florenzi ind i stedet for at spille Quetta. Ja, det er godt spillet. Oj, Higuain, og jeg tror, vi spiller den på det helt rigtige tidspunkt. Desværre er der bare ikke rigtig nogen muligheder inde foran. Jadon Sancho vinder bolden igen, får den her. Loftus-Cheek, lad os bare prøve at sparke ud fra. Hvorfor ikke? Ah, okay, det er bare igen ikke præcis nok. 2 minutters tillægstid, hvis vi skal have noget med, så skal det altså være nu. Ja, så mister vi den bare der. Higuain, det er simpelthen ikke godt nok der, men vi får altså en 1-1 her. Jeg synes, det er et fornuftigt nok resultat. Set over hele kampen, så kunne den have gået begge veje. Altså, der var simpelthen så mange chancer i begge ender. Vi kunne godt have været skarpere og have scoret til 2-1. Det samme kunne United for den sags skyld. I rammer altså også overliggeren med, Martial hen mod slutningen der. Så alt i alt synes jeg, det er et resultatet er fint nok, men ja, jeg synes godt, at vi kunne have fået måske lidt mere med her. Således slutter vi altså også episode 8 af Kongen af Premier League. Vi kan se, i næste episode har vi altså en kamp i Europa League mod Excelsior. Hvor igen, vi prøver selvfølgelig at simulere kampen, men altså hvis jeg bliver med at simulere Europa League kampe, og vi taber dem hele tiden, så skal jeg selvfølgelig nok spille kampene for at ligesom sørge for at gå videre, kan man sige. Men ja, udover det, så er der sikkert at sige en tusind tak, fordi at I som med alt sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem endelig at gå ned og smid et like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses!